I sidste uge, der viste jeg, hvordan man bruger Google Search på Android og på iPhone. Nu vil jeg vise, hvordan man på iPhone laver genvejen. Og det vil jeg gøre. Den, hvor jeg snakker om, det er den, hvor den ligger der, Google Search. Og på en iPhone, eller på en Android, der ligger den som standard. På en iPhone, der skal vi lige først finde den. Og det gør vi simpelthen ved at gå ind i App Store og søge. Skriver vi Google. Google. Så går jeg ind og søger, og så skal jeg finde den, hvor det står Google, og det er et hvid baggrund med et G, altså lige præcis den her. Vil jeg vil lade den stå opdatere, installere eller åbne. Hvis det er åben, så lader I den bare være. Det eneste, I gør, når I har installeret den, så åbner I den, så I ved, at den er åben. Så går vi tilbage, så går vi ud og finder et sted, hvor der er plads på vores, på vores skrivebord. Sætter fingeren på skærmen og holder den indtil alle de står og ryster. Så trykker I plus, og så går I ned og finder den Google hernede. Den ligger lige der. Trykker på den. Går hen. Laver den store funktion, hvor I har mikrofon og lens i et, og trykker tilføj. Så ligger den ude på jeres skrivebord. Og nu vil I så bare kunne flytte den rundt, der hvor I gerne vil have den liggende. Og så virker Google Search. Hvis I har nogle spørgsmål, må I gerne skrive til mig. Og i næste uge, der vil jeg vise, hvordan man kan søge og lave andre gode ting med den samme